I Føtex er vi til for vores kunder. Det er derfor vigtigt for os at få deres feedback, så vi på den måde kan gøre en forskel for dem. Vi beder derfor vores kunder give deres mening, så vi kan blive endnu bedre hver dag. Det gør vi blandt andet ved dagligt at analysere de svar og kommentarer kunderne giver, for herved at blive endnu skarpere på, hvad kunderne ønsker fra os. I kasselinjen er det vigtigt at få spurgt kunderne, om de vil give deres mening, så vi kan blive endnu bedre. Det kan du blandt andet gøre ved at spørge kunden, vil du hjælpe os med at blive bedre? Eller, vil du give din mening, så vi kan blive endnu bedre? Herefter beder du om kundens telefonnummer, så sender vi dem et link, og de kan besvare det tilsendte spørgeskema. Så husk de 3 hurtige: smil, sig hej og henvis til undersøgelsen.